Som I kan se, så er sofaen igen kommet på tur, og den er kommet ud til Nykøbing Falster sygehus. Og i sofaen, der har vi... Ja, jeg hedder Birte Friis. Jeg er sygehuspræst her på Nykøbing Falster sygehus. Det er jo et stort sygehus. Det er jo Sjællands Universitetshospital, Nykøbing Falster. Ja, og nu er du jo sådan set... Du er i en slags... Du er faktisk i 2 uniformer lige nu. Ja, det er fordi, og så kan man se, at jeg er præst, samtidig med, at jeg også tilhører sygehuset. Så jeg har sådan en uniform, som alle de andre ude på sygehuset også har. Jeg har sådan en kittel på og nogle bukser, og så har jeg så en præsteskjorte med sådan en lille flip i her. Og jeg har et lille kors på også, så taler jeg om det, at man har rundt på gangene, at jeg er præst. Og jeg siger, at der går ikke mange dage, før at man bliver lidt mærkelig. Er det noget, der sygehuspræster sådan generelt har i landet? Nej, det er det ikke. Det er noget, et regulativ, jeg har fået, mens jeg har været sygehuspræst. Og jeg kommer tit ind og snakker med folk, vi netop lige pludselig skulle tænke på alting med, hvad der var farligt og hvad der ikke var farligt, og man skulle have tøjet på, og hvad for noget tøj man skulle have på. Hvorfor man er havnet i den situation, derfor har jeg fået den her. Og mange spørger jo også, hvorfor rammer det her mig? Er der ikke udover at det er noget særligt, du er præst, giver det så også en anden tilgang der, at du sådan set er helt uden for ansvar i forhold til behandlingen og hvad man får at spise, som en spurgte mig om, hvad kunne jeg gøre noget ved. Jeg har haft en oplevelse at møde nogle mennesker, som har en eller anden forestilling om, at der er sådan en overordnet. Altså gør det noget i forhold til, hvad der er her på, at du faktisk ikke livet, og eller en tanke om, at hvis man er ramt af en ting, så bliver man ikke ramt i en anden. Og så når jeg ser mig rundt, så synes jeg bestemt ikke, det er sådan, det er. Og så derfor, jeg er ikke betalt af sygehuset, så på den måde er jeg jo ikke måske lever på eller støtter sig til, at der er mange, der siger om mig som troende menneske, at jeg har sådan en eller anden krykke. Jeg har tavshedspligt, når jeg taler med nogle patienter om nogle ting. Jeg bliver lidt provokeret, når nogen ligesom tror på sådan en eller anden karma-agtig ting der. Det gør jo også noget, du kan tale med mig om nogle ting, som du måske jeg tror, at ting sker her på jorden. Det sker ikke, nogen, der fordi at Gud har vilje, at du skulle få kræft, eller at du skulle miste dit barn, eller din ægtefælle skulle dø. Jeg tror, at jeg taler med folk om, det tror ikke Gud er bag af hvert jordskælv, som sker rundt omkring, og de katastrofer, der sker rundt omkring i verden. Men jeg tror, at Gud kan være med os i det, der er svært. Ja. Nu siger du, jeg tror, og det er også det, jeg vil sige, og tro, det kan jo have 2 betydninger. Ja. Det kan være fast overbevisning om ting, man ikke ser, og også, det kan også betyde sådan, det er sådan, jeg forestiller mig, det er. For mig kan der godt være sådan lidt flydende overgang mellem de 2 ting. Og det kan der jo være, fordi hvis jeg havde levet for 100 år siden, så havde jeg for det første ikke været præst, og så havde jo troen jo også været anderledes. Så derfor så sker der jo også noget med den tro, som vi mennesker har, og den tro, der udvikler sig gennem de oplevelser, vi har i vores liv. Så ens tro, da jeg gik i søndagsskole, er selvfølgelig anderledes end den tro, jeg har i dag. Men det gør jo ikke, at den tro er sand i dag. Det finder jeg jo først ud af den dag, jeg står foran Jesus op i himlen, og så han forklarer mig det hele. Ja, regner jeg med. Ja, hvis han synes, det er relevant overhovedet. Det håber jeg. Så kan det være, at jeg får syn for savn og hvad det er. Ja, jeg tænker også, at hvis det også til den tid betyder meget for os, så skal vi nok få det at vide. Men jeg har også nogle gange en tanke om, at alle de spørgsmål, vi har, at de på en eller anden måde, de bliver så uendelige små, når vi er i det, der er... Ja. I lyset og kærligheden. Ja, som du vil sige det. Som jeg vil sige det. Ja. Noget, jeg tænker på, når nu vi snakker tro. Ja. Du repræsenterer jo på en eller anden måde tro i kraft af din stilling. Ja. Altså, og jeg kunne forestille mig, at nogen kunne komme til dig med den tilgang, at du netop skal levere troen ind i deres situation, men andre kunne måske også være lidt bange for at snakke med dig, fordi de tænker, nu sidder jeg her i min lidelse, og det er svært nok. Nu skal der ikke også komme en præst og hælde dogmer eller livsforståelser ud over mig her midt i min frustration. Ja. Er det noget, du oplever?
Jeg bliver jo også tilkaldt til folk, der ikke har nogen tro, som de siger, det er nogen, der ikke tror på noget, og jeg har også nogen, som snakker jo også nogle gange med nogen, der har muslimsk baggrund. Og der kan vi jo godt tale sammen om livet og alt det, der er svært. Så det gør jeg jo også. Ja. Så jeg tror, folk ved godt, at de kan tale med mig, uden at det skal være om troen. Og jeg tror også, at jeg er jo ikke psykolog, så derfor er min tilgang er jo som et troende menneske og en præst, der kommer til patienterne. Ja. Men jeg behøver jo ikke, jeg kan godt tale med folk om andre måder at tro på. Ja, og nu kender jeg dig som et empatisk menneske, så derfor, uden at have været der, så ved jeg, at du lytter til de mennesker, der er, og så aflæser du dem i forhold til at dosere dig selv og de ting. Ja. Hvis en præst et eller andet sted i verden for 10 år siden stiller sig op og siger, at de faktisk ikke tror på Gud, så får de jo en kæmpemæssig mediebevågenhed. Men oplever du, at din personlige tro faktisk er vigtig for nogle af dem, du taler med? Det tror jeg, det er en meget. Det er helt klart, at det er vigtigt for dem, og også mange vil gerne have, at jeg bliver forbøn for dem, og bliver fadervor med dem og lyser velsignelsen. Ja. Og jeg tror, at det at jeg er et troende menneske, så siger det er godt, jeg vil gerne tro som dig. Altså, det er jo også mange, der gerne vil tro, men har svært ved at tro. Og så kan jeg jo fortælle om hvordan jeg oplever troen, og hvordan at Kristus har mødt os. Ja. Men er det noget statisk for dig? Altså, har du det på samme måde altid i forhold til det med tro? Nej, det har jeg jo ikke. Altså, den ændrer sig jo også, som jeg jo sagde, fra jeg var barn til i dag, ændrer den sig også. Og jeg har jo også samtaler med Gud hver dag om de ting, der sker, og de ting, jeg synes, der er uretfærdige. Når jeg ser noget på sygehuset, så kan jeg godt spørge ham, hvorfor og du har vendet dig til, at du ikke får nogen tilfredsstillende svar. Ja, og man må leve med det. Ja. Så. Men også det med, at man må være der sammen i det på en eller anden måde. Ja, man kan være. Og jeg tror jo, at Gud og Guds engle er omkring os, når vi er på ved sygesengen. Ja. De er. Ja. Og jeg har jo, nu har vi jo kendt hinanden i mange år, jeg har sådan altid, engle nu igen, ikke? Og så er det jo meget sjovt, at Luther, som vi i den danske folkekirke forestiller os, at vi er nogenlunde på linje med på mange ting, han er jo meget mere til engle, og beder jo, vi undervises jo i, hvis vi læser en lille katekismus, at bede om, at Guds engel må skærme os og så videre. Ja. Og så er det jo også det, jeg tror, at vi mennesker, vi kan også være engle i hinandens liv. At der er nogle overjordiske væsener, som er engle, Guds engle. Men vi mennesker kan jo også være engle i hinandens liv. Så det tror jeg meget på, det med næstekærligheden, ikke? At du skal elske Herren din Gud, og du skal også elske din næste som dig selv. At det er, at vi kan være engle i hinandens. Og jeg tror, at her på sygehuset, der synes jeg, der er mange af lægerne og sygeplejerskerne og socialassistenterne, og rengøringspersonalet, og mange af dem, de er engle i patienternes liv. Det tror jeg. Ja, og når de kender Birte, så vender de sig efterhånden til din hjertelige facon, fordi vi ved, du mener det faktisk. Ja, det er. Altså, når man skal køres til en operation, eller man kører med en pedel eller sådan noget, så er det, eller portør, portør, så er det jo rart, at en, der sådan kan få en til at være lidt rolig. Ja. Så det er jo dejligt. Så de betyder jo rigtig meget. Altså, alle sammen på sygehuset betyder jo meget. Ikke? Den mad, du får serveret. Ja. Altså, hvordan man kommer med den, og hvordan det hele ser ud. Så vi har alle sammen en plads herinde på sygehuset. Jeg har en idé om, at der er mange af de sygehuspræster en kortere årrække. Og det kan man jo ikke sige for dit vedkommende. Nu er det snart længe, du har været sygehuspræst. Ja, jeg har snart været her 17 år. Og man kommer jo ikke på ferie på et sygehus. Altså man kommer jo af en grund, og det er ofte forbundet med lidelse. Om det er det også noget, er der også nogle personlige belastning og omkostninger ved at hele tiden være i det
de fleste af os andre, vi distancerer os jo fra lidelse, når den ikke lige er præsent. Ja, og det kan man ikke her. Der er det jo tit, at når du går herfra, ikke, så kan man jo se, at folk de er bare glade og smiler ud i verden. Ikke? Og glemmer det, der foregår herinde på sygehuset. Glemmer, at lidelse og smerte også er en del af det at leve her i livet på jorden. Og det vil du som sygehuspersonale, det vil du hele tiden blive konfronteret med. Så det er klart, at det vil der være. Og derfor synes jeg også, det er meget rart at være lidt sognepræst indimellem og have en almindelig gudstjeneste, eller have en almindelig barnedåb, eller et bryllup, hvor det ikke er en nødhvilelse herinde på sygehuset. Og så har jeg jo også pilgrimsvandringer, som jeg jo går på. Så jeg laver også mange andre ting, end at være sygehuspræst. Men det er, jeg er selvfølgelig mest sygehuspræst. Ja, men... Og jeg tror, jeg fortsætter med at være sygehuspræst, indtil de bærer mig ud herfra. Ja. Er det et kald? Det er det. Det er helt klart et kald. Ja, det er et kald at være... Jeg mener jo, at Jesus har talt til mig og sagt, at jeg skulle være præst. Men ikke sygehuspræst. Det har han ikke sagt direkte. Nå, men er det så et kald for dig at være sygehuspræst? Det er det jo, fordi jeg jo selv har mistet en lille pige, og derfor jo så også har det her med, at her kan jeg snakke på en speciel måde omkring de døde børn. Så det er også, jeg føler, at jeg kan gøre noget specielt. Du har en anden taleret, fordi du selv har mødt lidelsen og fortvivlelsen. Og har været formand for Landsforeningen Spædbarnsdød før i tiden. Så det har jeg været. Altså, så der føler jeg jo også, at jeg gør en forskel i nogle situationer, håber jeg. Og det er jo det, jeg også føler, at jeg kan, og er mit kald. Ja. Og det kan jeg kun tilslutte mig, altså ikke fordi det skal blive super personligt, men på et tidspunkt lå jeg derinde, og jeg havde det bare super elendigt. Og jeg kan lige så godt sige, at det var ikke nogen, det var ikke sådan, jeg husker det ikke som en kæmpemæssig åndelig oplevelse. Men jeg lå der og havde det bare mega elendigt, fordi min fordøjelse var fuldstændig smadret. Og det hele var lidt rodet. Jeg lå ude på gangen, og det meste fokus var, at det her ikke går over. Så var jeg sådan set ligeglad med resten. Ja. Men det der med, at du kom og sådan set bare gjorde dine ting, han har sagt. Ja. Jeg tror, du bad fader over velsignelse og sådan et eller andet. Og lidt fribøn. Ja, garanteret, fordi det er jo heldigvis naturligt for nogle af os at gøre det, og det var trygt og godt. Og det ville det også, altså jeg tænkte, nu kendte vi hinanden i forvejen, men jeg har også oplevet i en anden situation, hvor livet var lidt på højkant, hvor der kom en sygehuspræst, som vi ikke kendte i forvejen. Og hvor det også var meget givende, at jamen, der er bare en anden, der også ligesom tager over i forhold til det. Nu har vi talt et godt stykke tid, og jeg tænker, at det her, som jeg måske klipper ud eller ikke klipper ud, det bliver så en del af en lidt længere video. Ja. Så vi kunne prøve måske at lige lave sådan lidt korte svar på nogle korte, super stringente spørgsmål, ikke også? Ja. Birte, hvad kan du allerbedst lide ved at være sygehuspræst? Det er jo at møde mennesket, hvor det er i den sorg og smerte, som vi jo har her på sygehuset, og så føler man gør en forskel. At der måske er lidt det. Jeg mener ikke, at folk skal være glade, når jeg går frem, for det er folk jo ikke. Men at man kan være med til at bære den smerte, som det kan være at have en alvorlig sygdom, eller have mistet en kær her på sygehuset. Så det er at få lov at være med på, og det er jo en stor gave jo også, og at man får lov til at komme ind i folks liv på den måde, så man skal være lidt ydmyg overfor. Hvad er det mest frustrerende ved at være sygehuspræst, hvis der er noget, der er frustrerende? Det er jo, at man kan ikke helbrede folk på den måde. Altså, vi kan bede for helbredelse, men man kan jo ikke, jeg er jo ikke læge eller noget. Så der er jo mange frustrationer omkring, at man tænker over livets retfærdighed og uretfærdighed, og hvorfor tingene sker her i verden.
som det gør. Kan du undgå at tage smerten med hjem, og hvis du kan eller ikke kan, er det så sundt eller usundt? Hvad tænker du om det? Jeg er nok sådan en personlighedstype, der ikke kan lægge det fra mig. Så derfor, og det tror jeg ikke er særlig sundt, men det er jo også noget med, man bærer med og bærer ved. Så jeg tror, at det ville være sundere, hvis jeg bare kunne sådan lige lægge det fra mig, når jeg går. Men sådan en personlighedstype er jeg ikke. Nej. Hvad stiller du så op med det, når nu du har tavshedspligt, altså fordi nogle gange tænker jeg, at det kan være rart at bearbejde et eller andet sådan med nogen? Ja, så taler jeg jo med Gud om det. Og det jeg jo som regel også gør, det er jeg jo altid, jeg beder som regel, før jeg går ind og snakker med folk, beder jeg og slår sådan, om ikke fysisk, så i hvert fald psykisk korsestegn for mig. Og lægger det over i Guds hænder, og har også tit sagt sådan, at hvis jeg ikke kan gøre det godt nok, så måtte Gud jo selv have sørget for at sende en der var lidt bedre end mig. Så det er jo også det, at sige, at altså, når hvis Gud har kaldt mig til at være her, så ved han jo mine begrænsninger, og så håber jeg, at jeg gør det så godt jeg kan. Og så med den der med at bede og håbe, at Gud er med en. Når du ikke er på sygehuset, jeg ved ikke, om præster nogensinde har fri, men i det omfang, man kan definere noget som fritid, hvad optager dig så? Ja, så er jeg jo med i sygehusets motionsklub. Motionsklub? Ja, vi har en motionsklub her på verdens bedst beliggende sygehus her ved Guldborgsund. Har vi en fantastisk motionsklub, hvor vi har et motionsrum på sygehuset, men vi har også vandaerobic og jumping og dans for sjov og yoga, så jeg engagerer mig lidt der i at få lavet lidt motion, og det tror jeg er rigtig sundt, når man har et psykisk belastende job, så tror jeg, det er godt at komme ud og bevæge sig lidt og få brugt sin krop. Er det så også noget særligt, at det er jer, der på en eller anden måde er centreret omkring, eller arbejder med alt det her sygdom, eller omkring sygdommen, at I gør det sammen? Ja, man får nogle forbindelser på en anden måde og kontakter, så det synes jeg også, at vi ser hinanden i nogle andre situationer. Det synes jeg er rigtig godt. Ja. Nu kommer der et meget konkret spørgsmål, som du naturligvis ikke kan tage stilling til. Ja. Men jeg har lige været på et bibelkræerkursus, nogen har kaldt Mærk, hvorfor de så har gjort det. Undervejs så var der faktisk, jeg er notorisk ikke danser, men der var en invitation til at deltage i et par seancer med noget lovsangsdans. Ja. Og jeg blev så glad for det, at jeg tænkte, at det her kunne jeg godt tænke mig at gøre sammen med nogen. Ja. Var det noget? Det var noget, vi kunne finde ud af. Ja, fordi jeg har også været på nogle retræter, nogle danseretræter, hvor vi laver spirituel dans. Ja, og spirituel dans, hvis jeg ikke havde prøvet det her, så ville jeg tænke sådan et eller andet, enten Hare Krishna, eller sådan et eller andet meget mystisk. Ja. Men spirituelt betyder vel egentlig bare en eller anden måde, vi praktiserer vores tro på. Det er jo åndelig dans, ikke? Og man kan jo gøre det til en salme, man synger fra salmebogen, eller noget musik, noget klassisk musik. Og så kan man gøre det hvor jeg har gjort det, har det jo været i kirkerummet, at vi har gjort det, eller andre steder. Altså det jeg blev ekstra glad for, det var, at vi blev præsenteret for sådan en dans, der skulle, den skulle ligesom hjælpe os med at tage en dag ad gangen. Fordi vi mennesker, vi kan jo bekymre os, og jo ældre vi bliver, jo mere bliver vi klar over, der er at bekymre sig for, og så videre. Og vi kan være fanget i fortid og i fremtid, og ikke være til stede. Og så tænkte jeg, da vi skulle høre om den dans, så tænkte jeg, nej, nu skal jeg sådan til at fokusere på det, jeg egentlig lige er ved at være i nærheden af at slippe. Ja. Og så var det slet ikke det handlede om. Der var en simpel tekst med, at Gud er med os på de højeste bjerge, og i de dybeste dale, eller dybeste hav, eller det var på engelsk. Og så havde vi hinanden i hænderne. Ja. Det der med, at vi er det sammen på en eller anden måde. Vi er forbundne, og så lavede vi det sådan, at vi sådan tænkte i går, og så trådte vi et skridt bag ved støttebenet, og så tog vi og lukkede op, og sagde i dag, så står vi sådan en åben position,
Og så tog vi så og satte det andet ben foran og sagde i morgen. Så i går, i dag, i morgen. Ja. I går, i dag, i morgen. Og ja, nu kan jeg sige det en gang til. I går, i dag, i morgen. Og så er Gud er med os på bjerget og i dalen. Fordi det er jo sådan det, der bliver essensen for mig, at selv når jeg ikke kan mærke Gud og ikke kan præstere nogen Gud, så tror jeg, han er i det, når det er mørkt. Og han er der også jublende glad når, sammen med os, og det er vel også det, vi skal være i hinandens liv. Ja. Så så har jeg puttet op til dans, Birthe. Men nu er du ikke så meget til gamle kønsroller, men jeg tænker også, det bliver dig, der kommer til at føre, fordi som sagt, så er jeg jo sådan, det er ikke så nemt. Nej, og da jeg var barn, der dansede jeg også, og der dansede jeg herre, så jeg er vant til at føre. Det er virkelig svært for mig at danse dame. Men nu er det så, I øvrigt heller ikke pardanser. Det er måske også noget smukt i, altså, nu bliver det ikke kort igen, for nu bliver det langhåret. Ja. Jeg tænker jo, at en almindelig dansk kernefamilie, der nogle gange ovenikøbet er splittet op i endnu mindre enheder, er det lige knap nok til at bære livets omstændigheder? At vi også har brug for nogle lidt større fællesskaber at blive samlet op af. Ja, og det er jo også det, vi har i kirken, ikke? At man er medlem af et fællesskab i kirken. Ja. Så det er også derfor i gamle dage, at vi døbte vores børn om søndagen, fordi man kom ind i fællesskabet i kirken. I dag har vi jo sit lørdagsdåb, og det er jeg rigtig glad for, fordi så kan man tale til dem, der er i menigheden på det tidspunkt. Men der er også noget smukt i, at man bliver båret ind i et fællesskab om søndagen i en menighed. Så jeg tror, vi alle sammen er del af noget større. Og først er vi del af noget større med Gud og hele skaberværket, men der er også forskellige fællesskaber, vi er i, som man kan være i. Jeg synes som altid, det er fornøjelse at snakke med dig. Tak. Vi mødes jo af til på gangen, fordi vi når vi er på vores kontorpæl hver især, så mødes vi nogle gange på gangen. Ja. Så det er altid en fornøjelse, og det har det også været nu. Men udover hvad I øvrigt har til fælles, og hvad der er forskel på os, så har jeg lagt mærke til, at vi har begge to... jeg har den på praktisk talt 24/7. Ja. Har du også det? Nej, ikke altid. Nej. Og jeg sover heller ikke med den. Nej. Jeg sover heller ikke med mit ur. Det gør jeg ikke. Og det er jo så en lille kristuskrans. Og så indimellem så har jeg jo sådan nogle kristuskrans-meditationer over i kirken, hvor man jo også kan møde mig, udover til gudstjenester og pilgrimsvandringer og andre ting. Ja. Og jeg har så sådan en kæmpe stor en her. Ja, hokus pokus. Hokus pokus. Sådan en kæmpe stor en. Så når nu vi har det over i kirken, at jeg så kan introducere de forskellige perler, som jo betyder noget forskelligt. Den her oppe er for eksempel Gudsperlen, ikke? Og så beder vi eller mediterer vi. Har vi nogle meditationer på Kristuskransen. Og det har jeg næste gang, har jeg det onsdag den 31. juli. Og det kunne da være rigtig hyggeligt at se dig i Klosterkirken kl. 17:15 i Klosterkirken. Onsdag den 31. juli. Jeg er så stolt af mig selv, hver gang jeg ikke falder i sådan noget der. Det er en succes. Det er simpelthen et problem med alt det der.